er sjovt, når det vælter. Jeg håber, du vælter det af. Brokken er tung, den her. Hvorfor falder det? Hvad hugger han på? På sådan en jernting, så det vælger den rigtige vej. Gå 2 minutter 3 sekunder. 2 minutter 9. 6. 13, 14, 15. Nu kommer de! Ja, skynd jer! Helvede. Står vi bare lige og filmer. Jamen, det bliver helt mørkt, hvis man får det her. Kom herop! Tror jeg skal gøre, Karen. Jeg glæder mig til, det vælter. Lige ned i mig. Jeg lige været med at slå mig, fandt jeg. Så filmer jeg. Det er en rotosav. Det er en lykser. Det var fandme godt, vi kørte først, hva'? Og nu vælger jeg. Nu vælger vi på 3, 2, 4 på vej nu. 1. Bare vente for spændende, man. 0. Ja.